Er kunst vigtigere for en kvinde? Nej. Kunst er, eller den type kunst, lad os sige det, som vi laver, er vigtig, fordi den kommer med forslag og eksempler på, hvordan at man kan udfordre de systemer, de magtstrukturer, som der findes i vores kultur, som findes i kulturer rundt omkring. Og det er vigtigt, fordi det er konkrete eksempler for det meste, som man kan forholde sig til. Så ligesom at du stiller dig op i en forsamling og siger noget, siger noget, som du tror på, eller kunne tænke dig, frem for at du stiller et kritisk spørgsmål, eller er negativ. Så kunst har den, eller visuel kunst, har den særlige præmis, at vi skal formgive. Vi skal ligesom tage idéer og tanker osv., og så gøre dem fysiske. Så naturligvis er kunst for alle kulturer, alle køn og så videre lige væsentligt. Men kunst er jo kun relevant, hvis man vælger at bruge det og vælger at forholde sig til det og tage det til sig. Hvis man afviser det, så har det ikke nogen relevans som sådan, ligesom så mange andre ting i samfundet. Så selvfølgelig skal kunst, den gode kunst, kan også drage folk ind, som er i tvivl eller som ikke ved, at der er nogle problemstillinger. Og så kan de overraskes, og de kan kun overraskes, når der er en tillid. Og den tillid, den bliver nogle gange etableret igennem institutioner. Som også for eksempel, hvor man går ind, og man ved, at man skal ind og udfordres. Man skal ind og se nogle ting, som man måske ikke lige selv kan forestille sig. Og når man så står der, så sker der forhåbentlig et eller andet i forhold til ens egen forestilling omkring tingene. Som for eksempel kønsroller og så videre, som forhåbentlig så bliver udfordret. Så ja, kunst er vigtig i samfundet, men måske ikke al kunst er lige vigtig.